Prinsesse Mary har engageret sig i kampen mod mobning, og der er noget at kæmpe for. Det har vi dokumenteret de seneste dage her i nyhederne. Mobning kan give skader for livet og føre i værste fald til selvmord. I dag præsenterede kronprinsessen en ny værktøjskasse i kampen mod mobning, og det gjorde hun på Sundby Østerskole i København. Rigtige venner er der mange af her i 0. klasserne på Sundby Østerskole. I dag samlet for at høre kronprinsesse Mary tale. Mobning gør rigtig ondt. Vores nye digitale univers er endnu et skridt på vejen mod en varig indsats for børns trivsel i skolen. Og I er vant til at hente bamsevenner, hvis en fra klassen har brug for at blive trøstet. Nu får I altså bare nogle tavler. Den lille bamse er en del af det undervisningsmateriale mod mobning, Må jeg være med? som skolen allerede gør brug af. Hvis der nu der er en, der er ked af det, så kan jeg for eksempel gå over og lige tage trøstebamsen til den her, der hedder trøstebamsen. Og hvis nu det var Karl, der var ked af det, så kan jeg lige give den til Karl. Hvad er det, I har lært om mobning? At man ikke skal drille andre. Og hvorfor er det, man ikke skal det? Fordi så bliver andre kede af det. Det nye digitale antimobbeunivers er en videreudvikling af det eksisterende Fri for Mobberi fra 2007, hvor eleverne ud over at bruge bamsen taler om at være en god ven og laver øvelser. Jeg tror, vi kan gøre meget for at forebygge mobning fra så tidligere end alle som muligt, så børn ved, hvad det betyder at være en god ven. Og det nytter. Ifølge den store skolebørnsundersøgelse, der udarbejdes hvert 4. år, oplevede 6% at blive mobbet jævnligt i 2010 mod 25% i 1998. Taler de selv med deres egne børn om mobning? Jeg er opmærksom på, hvordan mine børn trives i skolen, og jeg ved, at de skole, de går i, også bruger Fri for Mobberi. En lille ven med en stor betydning. Hvad synes du er det vigtigste, den har lært dig? At man ikke skal være ond med de andre, og man kan vise omsorg for andre. Nu også på nettet.